Samme skuespiller, del 2. Er du sikker på, at vandet ikke er uhygienisk? Jeg synes, det ser lidt tvivlsomt ud. Du må godt redde mig nu. Jeg er faktisk ved at være træt. Jesus kineser her. De er stærk. 2 uger? Du har ikke, morfar. Jeg har en fest at passe. En pige gør indtryk på. Det er da til grin. Han er et netdyr. Han laver ikke så meget. Måske skal han motiveres lidt. Vent, mener du læse? Ja, det lyder sejt. Der var en chance for, at jeg ville have læst. Jo, tak. Jeg elsker at blive smidt i en sæk og kyldet gennem en magisk portal. At det er fortidens store konger, og at de ser ned på os. Hør her, Stump. Jeg er ikke sulten, okay? Hold så op med at plage mig og fis af! Vidste du, Julian Kellerman har dubbet siden han var barn, og en af hans tidligste roller var en af blomsterbillerne fra Don Bluths Tommelise. Han er også søn af den legendariske tegnefilmsdubber Lars Thiesgaard. Giv denne video et like, hvis du vil se mere.